Grundtanken i erhvervsuddannelse er, at man først lærer noget på skolen, og derefter arbejder med det i praktiktiden. På transportuddannelserne udgør skoletiden ca. 30 uger, og praktiktiden kommer derfor til at vare ca. 80 uger i et uddannelsesforløb på 2,5 år. Dermed er praktiktiden klart den væsentligste del af den samlede uddannelsestid.